Det er også den fejl, jeg lavede det Kan på du gang. dø igen? Jo, men så skal jeg bare lige... Er klar? Nu, nej, så skal du... Boys, ej. Yay, octopus! Yay, du... Ej, fuck. Det er jeres skyld. Det er fordi, I tror, det er McDonald's oppe på, man. Det er det også. Det er hele spillet, det er McDonald's oppe på. Wow, så stille er det jo. Det skal vi huske at nævne i anmeldelsen. Det er fandme pæk mig også at ligne noget McLord. Det skal du huske i dit du eller hvad? Det skal jeg huske i min anmeldelse og sige, at det minder meget om Hoppeborg i McDonald's. Så nu kan jeg dø, hvis det er lidt... Det ligner den der fra Duke Nukem. I de her frømilitærerne, som der bare kræver mange skud, og alligevel også giver... Er du klar, Michael? Er du klar, Michael? Jeg skyder. Se på mig, mor. Nej, søn. Jeg er skuffet. Du gør det flot, min søn. Jeg er ikke vred, jeg er skuffet. Så, Michael. Son, I am disappointed. Ja, nu son, går... I am disappointed. Jeg vil lige at komme frem. Jeg kan ikke se, hvad der står. Du skal huske at bevæge dig. Husk at bevæge dig, så du suger mig op. Kom nu! Yay! Trophy unlocked. Thank you for your cooperation. Hvor bliver trofien af? Den kommer. Lad være med at dø, Michael. Ja, det siger jeg også. Livredder! Yay! Tusind tak, venner. Jeg vil gerne takke min bedste ven, Crank. Yay! Det er mig! Så vil jeg gerne takke Christian Klonker. Og TJ Deadweiler. Og Twilight Sparkle. Og hvem? Edward Cullen. Okay, ved du hvad? Fuck af. Vi kan godt snakke om ponyer, men fandme ikke Twilight. Nej, fy for helvede. Nej, fy for helvede, mand. Det skulle da for bøsser. Ja, du sagde Twilight Sparkle, for helvede. Er det ikke det samme? Nej, det er det ikke. Det er sgu da en af hovedponyerne. Det er en af hovedponyerne. For mig lød på en Princess Magic. Det var tæt på. Nej. Hvis jeg må gå ind og søge på Twilight Sparkle, så kommer der også billeder af en af den forfærdelige film. Nej. Og bøger. Og... Hvorfor, jeg ved ikke, Twilight Sparkle, Twilight Sparkle fra My Little Pony er jo rent faktisk bare en, hvad hedder det, beskrivelse af selve Twilight-serien. Skændende og dum, eller hvad? Ja, Twilight Sparkle. Det er jo... Det er jo en beskrivelse af Twilight-serien. Ja. Man er egentlig genial, hende der Lone Frost. Du har ikke regnet ud, hvorfor der hun hedder Twilight Sparkle nu, kan jeg høre. Jeg siger bare, at det lyder som, hvad hedder det, bare Twilight på engelsk, eller hvad, også til dansk. Tusmørke. Tusmørkes, det glemmer. Ja. Twilight, det er også, hvad hedder det, det er en form for solformørelse, hvis det er det. Nå jo, det er også rigtigt. Ja, det var bare en dårlig oversæt. Hvad hedder de to ponyer, som der styrer? Celestia, som der betyder himmelskrådsrejsol, og Luna, som der betyder måne. Og så er der forbørkelse. Ergo Twilight. Nice. Det lyder som en værre lyseslåge, mand. ja, Twilight. Det er nogle gange derfor, hun er irriterende. Hold din kæft. Jeg sagde nogle gange... Hun er min waifu. Så. Nu skal I være over. Jeg troede, det var Rainbow Dash. Nej. Det er totalt... det var I fandme god til. Hun er min anden waifu, okay? Damn it. Hun er min anden waifu, okay? Er din wife? Wife. Okay. Hvor fanden? Har du taget en fra mig? Nej, så skal du nu skal jeg se en awesome. Jeg er lutterøre. Det er Chuck Norris. Nemlig. Okay, det var den bedste del i hele spillet. Nemlig, så kan vi godt stoppe. Og så den eneste gode del i hele spillet. Oh, Michael! Yeah. Fuck you guys, I'm not going up. Fuck, du er egoistisk, Michael, hvad fuck sker der? Det bedste er okay. Hey, det er fordi, han ikke gider at have nu. Så alle kan se, hvad for et sygt menneske. Hey, se, Bygman Bob! Vær så flink.
Kan jeg klare det? Ja, jeg kan. Ej, du skal nok ikke, han er ikke gået lang tid. Vi skal lige dræbe ham. Det er Dexter's laboratorium. Oh god, robot. Okay, jeg kan godt lide den stemme. Robot voice. Save me! Save me, Jeebus! Ja, jeg kan ikke komme hen til dig. What the fuck skete der? Double trophy. Fed. Evne på en sygeplan. Hvordan kan jeg dobbelt dø, mand? Jeg blev skudt en gang til, siden jeg var død. Det er en gang, at man kan være så dårlig. Jeg har ikke noget ammo. Help me. Hjælp. Bare de her critters. Okay, ved du, nu er jeg død. Nu må jeg lige gengælde. Michael, hvad med at skifte til et våben? Det er også det, jeg gør. Nej! Den siger, den er på et våben. Den siger, den er på våben. Jeg sidder fast. Nej! Der var en pisk. Og fik en var så stor. Ringen kære mor. Og fra sin skulle knippes nu en BT fader hår. Fik en var så stor. Ringen kære mor. Og fra sin skulle et der andet. Okay, hvorfor kender du så noget mærkeligt til? Nå, det var derfor, jeg var løbet tomt i skuden. Oh really? Hold nu kæft. Nu forstår jeg det meget bedre. Oh really? Hvor fanden den troller, den er i midten? Man kan ikke ramme den. Jeg kan bare den. Hvad fanden? Hvad? Altså, vi røger os igennem. Muggert. Åh nej, tyngdekraften, jeg kan ikke tåle den. Tyngdekraften. Så falder I bare om. Big time. Det var fordi, jeg er en bøsse. Jeg er en bøsse. Jeg indrømmer det nu, han er, Quark er bøsse. Det forklarer meget. Jeg synes også, han har kigget lidt efter Ratchet. Du holder bare din kæft. Ratchet er bare metoseksuel. Og Frank, han er bare en... Jeg er bare en blikdås. Okay, men da, nu er vi nået til en del, som... Hvad fuck laver den? Han moonede den lige. Fuck, man. Se min røv! Nej, det skal ikke ske for mig, mand. Jeg gider fandme ikke, altså... Hjælp! Det er ikke, han mugt. Jeg gider fandme ikke, sådan en fucking mugt røv lige i face. Det er sgu da normalt. Jeg kan godt lide det der, hvor du sagde rape 4 gange i træk, sådan... Når jeg mener rope! Ja! Stop om! You rapist! I'm singing in the rain! Rapist! Rapist! If you're singing in the rain... Jeg elsker den film! Nej, nej, ved du hvad? Jeg vil kun redde Chris. Kan jeg ikke lige kun lige redde Chris? Jo, tak. God idé! Nej, fy for helvede, mand! Kan du komme væk? Jeg vil bare have min bror. Nej, hjælp, Michael. Michael, stop. Du er den fedeste lort til dato. Hey, du vil ikke redde mig. Hallo, der. Ja, men det gjorde jeg jo alligevel. Ja, fedt. Jeg tror sgu, der er bolds der. Fuck. Hvor vil du ikke have din, eller hvad, din troll? Du kan ikke engang have din egen bolt. Du er fandme en... Jeg elsker at komme på bolden. Jeg skulle bare komme i tanke om det. Nej, smid mod, smid mod. Nej! Og så er det mig, der dør. Fuck. For helvede, mand. Det er jo meningen, det er Michael, der skal have. Jeg har aldrig haft en så asocial, men en rigtig fed gamer-aften. It's the best. Jeg er en fed personlig mand, og bare en rigtig gamer-aften. Og spille nogle spil, som det er rent faktisk rigtig, rigtig godt kan finde ud af, jeg synes, det er bad. Mortal Kombat! Mortal Kombat! Bare ikke Street Fighter, det kan jeg ikke finde ud af. Mortal Kombat, det nye, er jo ligesom Street Fighter. Så... Hvad siger du? Jeg siger bare, at Mortal Kombat, det nye, det minder meget om Street Fighter, så jeg så ikke... Altså... Det vil jeg i hvert fald ikke sige, fordi Street Fighter generelt har bare været lort i mine øjne. Ja, men kampsystemet, det er jo... Altså, nu er jeg personligt altid været en PlayStation-dude, så det, yeah. Det hedder Tekken i min verden. Ja, det er også okay, okay, jamen det er også rigtig fedt. Jeg er også stor Tekken-fan, men det Tekken, er ikke... Tekken, det er jeg ikke noget imod. Nej, det er super. Det er jo bare ikke samme. Det holder jeg mig bare personligt fra, fordi at deres komboer er så dræbende i kompliceret. Mm, enig.
Åh, for fanden, nu var jeg ikke en kugle. God damn it. I wanna be a ball so bad.